Jeg er lidt glad i dag. Åh, hold op, Inge. I dag er første dag på Tinkas juleeventyr, hvor vi har kostyme og makeup på. Måske også. Det er rigtig godt at få det hele samlet med kostymerne. Læg mærke til de små hjerter. Er det ikke nuts? Det er helt sindssygt. Og det er jo så spændende at se, hvordan det hele kommer til at se ud. Det er kroningskåben. Den er også flot. Det er også min kimonobryn. Ja. Det har man jo i Nissernes Rige. Der er ikke nogen, der gider bruge tid på at plukke øjenbryn. Så står jeg her med mine tre astrider. Ja, vi ses. Det er som at have sin egen lillesøster gang tre. Vi står faktisk lige her. Men det er rigtigt. Jeg kommer op til scenen. Jeg er klar. Så jeg skal op på scenen nu. Stemningen, den er altså virkelig ved at indfinde sig, den der julestemning. Vi skal selvfølgelig lige vende os til, at der er mange flere lag på end det tøj, vi plejer at øve i, men det var mega godt. Det eneste, vi mangler nu, det er nogle glade publikummer og den helt rigtige stemning ude fra salen også.